Ved Aarhus Festuge battlede 3 danske tegnere under teltduen i Rebel Town. Faggot Fairies tryllede ved mixerpulten, mens tegnerne svingede tussen. Stine Spetsberg var en af dem. Tegneseriebeats er en kamp på tegninger. Med klapsalver er det publikum, der vælger vinderen. Selvom 30-årige Stine Spetsberg vandt sidste battle, er hun langt fra sikker på at kunne gøre det igen. Jeg aner ikke en kæft om, hvad jeg skal tegne. Det er i virkeligheden temmelig frygtindgydende. Hvad er den største udfordring så ved at skulle? Det er, at jeg i virkeligheden ikke er en særlig stærk tegner. Sådan en som Thomas Nør, jeg skal battle mod i aften, kan tegne alt, og han kan gøre det hurtigt. Og det kan jeg ikke. Jeg har aldrig lært at tegne, så jeg er teknisk pissesvag. Især er der én ting, Stine frygter publikum vil have hende til at tegne. Cykler. Altså, man har jo en ting, folk der tegner siger, heste og cykler er det sværeste at tegne nogensinde. Men jeg kunne ikke tegne en cykel, om det galt mit liv. Konferencieren Kav kender godt cykelfobien. Fuck ja, det prøver jeg så også at styre udenom. Der er en af tegnerne, som jeg ved kan tegne alt selv under pres. Så hvis der kommer en hest, som ryger cigar og tænder fyrværkeri, mens den cykler, så ved jeg godt, hvem jeg skal stikke den til. Heldigvis for Stine trækker hun ingen cykler. Til gengæld bliver hun udfordret i munkedressing og fabeldyr. Kampen er i gang. Efter 2 timer skal vinderen findes. Jeg ved, jeg skuffer jer, men jeg tror, det bliver den Rare Knudsen, som er. Selvom Stine måtte se sig slået, var hun begejstret over publikums idéer. De var jo komplet vanvittige, og det var fantastisk, hvordan de bare tog fart, og alting blev perverst og underligt og mystisk og vildt. Og det er meget udmattet, Stine. Ja. Absolut. Altså, jeg er utrolig lykkelig over, at der ikke kom nogen cykler.